altid på knoerne. Okay. Jeg tager afsted. Skal du have noget? Glas vand? Ja, det har jeg til. Den ligger og sparker lige nu. Herovre. Okay, vi ses. Den er flot. Ses. Hej, hej. Hvor I så? Pengene ruller ikke bare tilfældigvis ind på kontoen. Det er ikke, man kan ikke blive rig på lotto. Det er i hvert fald de færreste, der gør det. Babyen kommer om cirka 2 minutter. Og der er stadigvæk minus på kontoen, så vi bliver nødt til at fucking lige... Salam, er det? Salam, salam. Hvad så? Ikke så meget. Går det? Ja, det går godt. Ja. Kan jeg tage nøglerne? Bilen? Til? Bilen. Det er det samme sted, eller? Ja, det er samme sted. Det her, det er gammel. Hvad skete der her? Hvad er gammelt? Jeg tror bare, der er nogen, der har kørt lidt ind i den. Eller sådan. Det er gammelt. Den er i stykke. Hvad sker der her? Det riser over det hele. Kom nu, det er ikke det der, du trykker på. Nogle gange skal man bare lige hive i den. Jo. Kæft, Janne. Han er det, der kan sige, at han er sjov. Ej, det går ikke, det her. Jamen, jeg bliver nødt til at køre. Skal ikke? Jeg kommer tilbage senere, så kigger på den bagefter. Skal ikke aflevere de der kasser der, så kører jeg. Vi ses. Vi ses, mor. Og kom nu hurtigt. Ja. Og pas på bilen. Ja. Du har allerede ødelagt den. Ja. Okay, bare vent, bare vent. ADHD'en, den stiger og stiger. Jeg kan mærke det, så tættere jeg kommer på. Desto mere energi får jeg bare min krop. Jeg får lyst til at drikke ingefær hele tiden. Glug, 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 glug. Nice, man. Jeg elsker det her, når det bare kører. Hvad er det, der larmer sådan noget? Åh, det er bare Joe. Der kommer bare sådan en tog ned gennem der brugere. Hvad er det, der larmer? Hvorfor er det så råd? Åh, det er bare Joe Tech derude. Han er helt dampet, bror. Hvad sker der? Hvad? Er det tog? Ah, det er bare Joe Tech. Jeg tror, det var tog. Det er godt, alle ringer sådan der. Fordi sådan et her partnerskab, som vi er ved at lave nu, det er ligesom, hvis du putter ikke ét shot kaffe i, eller ikke to, eller ikke tre, eller fire, men 4 espressoer i én kop. Hvis drikker du sådan der glug, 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 så tænder du for fjernsynet, så er der Goodfeller i fjerneren, så kigger du sådan her. What? Du må aldrig være den stærkeste mand i rummet, eller den klogeste. Du skal altid lige være et skridt bag ved de andre. Lad dem se, hvad beslutter de? Analyser stemningen, rummet, og så rykker du ind. Fuld ryk. Bare ind, bang! Bare ind! Så. Hvad vi skal ud til i dag, det er Ali. Han er sådan lidt mere, hvad siger man, sådan... Hans standard er lidt anderledes end de andre, jeg arbejder med normalt. Han er måske lidt det sted, jeg godt kunne se mig selv som 10 år. Hej Ali, hvad så er det? Joe? Hvad hedder det? Jeg er rimelig tæt på. Jeg er næsten ved trianglen. Ja. Jo, jeg har i hvert fald en masse værktøj om bag i. Jeg glæder mig til, rigtig meget til at se dig. Ja, okay. Fedt. Det virker som om, han havde lidt travlt måske. Jeg ved ikke helt hvad. Nogle gange er det ret fedt, når for eksempel sådan en som ham der, han bare spørger sådan her, har du en boldsaks, så kan jeg bare lynhurtigt sådan her. Ja, ved du, jeg har en boldsaks og en vinkelsliber om bag. Du skal bare sige, hvad du har brug for, ikke? Det var meget tjekket-agtigt. Der fik jeg Joe Tech en stil i the ranks, man. Det er faktisk ret tit, hvor det er ret svedigt at have en boldsaks. Jeg vil faktisk sige sådan her, en maglad, boldsaks, get your places. Get your places in life. Du ved, der er nogen, der sover sådan i dåbsgave, så får deres børn sådan noget, en sølvski med deres dåbsattest og sådan noget. Jeg køber bare den der lille boldsaks. Tøm bilen, før tyven gør det. Mashallah. Jeg skal bare lige have en boldsaks. Det er rimelig sygt sted, det her, hva'? Hej. Jeg skal have sådan nogle her. Det er sikkert sådan noget hygiejne eller sådan noget. Sådan det er ligesom på hospitaler eller sådan noget. Og så er det. Hvad er det, som om du skal bruge det som et redskab eller noget? Jeg spurgte, om jeg skulle tage det med, ikke? Du er syg og hovedmenneske. Jeg tror måske, det var her, vi skulle lave noget. Tag en trøje, eller så er det trøje færdigt. Skål. Læg din trøje over den der. Præcis. Hvad sker der med tøj, man? Kunne du ikke finde noget med flere pletter, eller hvad? Det er arbejdstøj. Arbejdstøj? Men folk bruger hvidt arbejdstøj. Maler, grønhandler. Du skal fucking vente om, man. Forstår du, min knægt? Det er sådan, man gør.
Jeg forstår bare stadigvæk ikke, hvad vi skal. Det er lige meget, vi skal. Jeg tror, det var herinde, vi skulle lave noget. Din opgave er at køre og hente den der boldsaks. Der har du styr på indtil videre. Ja. Hallo, den skulle da være far sådan der. Stakkels barn, han kom ud, han tror, det er dig, der født mig. Kom. Tror du, du er badfærdig, eller hvad? Hvad er det der? Han bare... To til. Sidste. Hvorfor skal det være så hårdt, det der? Så var det ikke hårdt, man. Du er fucking 12 kilo, man. Lidt pinligt, jeg kan løfte så meget. Jeg løftede sådan en gang halvdelen af, hvad han løftede. Kender du noget træningscenter, hvor du går ind i med en boldsaks? Nej. Nå, okay. Så mindre, der er lukket. Slut. Og nu, når jeg ringer til dig, du kommer til barvogn, du kommer til den der boldsaks. Ikke mere. Alt andet skal jeg nok vise dig, skal ud i pap, eller hvad du har brug for, skal jeg nok gøre. Okay. Ja. Så jeg er bare din højre hånd. Jeg er der, når du har brug for det. Du er ikke min højre hånd. Nå, okay. Okay. Prøv at se, hvor stor den er. Den der bil kan være inde i den der. Galt, den er beskidt, mand. Hvad er det her? Var det noget nordisk sød, eller hvad? Nå, ikke noget chokolade, eller sådan. Pas på, at det ikke kommer på tørre. Hvordan kommer din kone fra? Cykel. Bus. Jeg siger, hvordan kommer din kone fra? Du siger cykel og bus. Hvor hun kommer fra? Hun kommer fra Danmark. Hun er helt kartoffel. Kalder du hende også for kartoffel? Nej, okay. Det tager dig ikke. Det tager dig ikke. Det er det, jeg siger, man. Det tager jeg ikke. Det tager jeg ikke. Hvordan kan du sige, at din dame giver dig på hovedet, man? Tag dig fucking sammen, man. Og hun er stærk endda. Hun løfter sikkert det dobbelt, som jeg løfter ned i fitness. Har du nogle gode råd, eller hvad? Du skal ikke gå i børnehave. Du skal ikke gå i vuggestue. Bare hjemme, eller? Du skal bare hive med. Lige meget, hvor du skal hen, din søn skal også gå. Og hvis du får en datter, så lige meget hvor moren går, hun starter og går også. Så du siger, at jeg skal tage min søn med i den her bil og køre rundt? Normalt. Du køber barnesæde og cruiser rundt med ham. Jeg har barnesæde. Luksus. Så er du klar. Hvad skal han gå i børnehaven og lære det samme som alle andre børn? Det er bare, du ved, min dame, hun er ikke sådan der. Hun er helt anderledes. Lige meget. Er det dame eller mand, der bestemmer? Du ved, der er jo altid en kvinde derhjemme, ikke? Der er også en mand derhjemme. Hvad mener du? Du ved, hun kan godt lide presse lidt her og der. Så pres 4 gange tilbage, bro. Er det dig, der betaler husleje, eller er det hende? Halv. Du er fucked up, dig. Betal den husleje, betal maden på bordet, så siger hun ikke så meget. Perfekt. Bare hold lige som det er. Perfekt. Præcis, sådan som det er. Præcis. Perfekt. Fucking låst, bro. Hent boldsaksen. Du har ikke bare en nøgle, eller? Hent boldsaksen, bro. Ja, er det så svært at forstå? Bare, det er min fars bil, du ved. Ja. Det er min fucking tilter, Dan. Hvad mener du, man? Ikke så godt. Værsgo. Hvad er der inde i den? Min ting. Bare med, fordi... fucking granitlås, man. Hvad er det for en lortsaks, du har hentet på? Det er en boldsaks, man. Jeg sagde til at hente en ordentlig boldsaks, man. Hvad er det for en lort boldsaks, man? Den er ikke god, den her. Den kan ikke åbne min fucking tømme selv. Prøv. Du har flere kræfter, end jeg har, jo. Kom nu. Skulle du ikke åbne den, eller hvad? Det er ikke din, det der. Laver han fucking show med mig? Hallo? Hvorfor når knallert 45? Hvad skal jeg bruge knallert 45 til? Er du dum eller hvad, mand? Hallo, gå åben laderen. Ja, den virker ikke. Ligesom virker ikke. Der er kun siden. Er du ikke flyttet, mand, eller hvad? Jo, men jeg flytter sgu da grøntsager normalt. Kom nu. Du skal ikke trykke på alle knapper på en gang. Jeg trykker på de rigtige, jo. Der kommer lidt mere op. Der kommer lidt mere op. Prøv at give den. Kom nu, Joe! Fucking burn den, man! Slip den! Slip den, man! Hallo, kan du ikke løfte det, eller hvad, dig? Ja, jeg kan ikke løfte bagen herfra, jo, man. Du, jeg sidder der en fucking varevogn. Den varevogn virker ikke engang, man. Nej, men jeg vidste ikke, det skulle en minut. Bro, hvor mange scooter er der? Der er 5, man. Okay. Giv mig 5 minutter, så ordner jeg det. Hvad har du tænkt dig på 5 minutter? Man pøser ikke at vide det hele tiden. Hvad er det, jeg ikke skal vide, man? Jeg står her fucking med 5 knaller, og jeg skal fucking have dem afsted nu.
Hallo, du står her i 10 minutter, ikke? Jeg har sat ild til lort og skrald. Jeg mener det seriøst. Kom nu. Jeg køber lige med dig. Okay. Jeg vidste godt, mit lad ikke virkede. Så kunne jeg sagt til ham sådan der, hallo, jeg skal have fikset mit lad, inden jeg kan komme ud og hjælpe dig. Du så ham lynhurtigt, så var han bare ved røde felt, ikke? Helt op at køre, helt ud af skide, ringer rundt, skælder folk ud. Hvad gør jeg? Tag det stille og roligt. Ladet virker ikke. Jeg finder en løsning. Vi kan ikke alle sammen blive sure hele tiden. Hvad skulle vi gøre, hvis alle blev sure hele tiden? Hvis hver gang der var noget, der ikke passede, så var fuck dig, fuck dig, fuck dig. Knipper i lortet, mand. Slap nu af, Alec. Joe er der. Jeg skal nok få styr på det. Vi kan hente en trailer. Det kan man få på tankstationer, IKEA. IKEA ligger for langt væk. Så skal det være en, der er lukket, ikke? Vi kan ikke køre rundt med 5 skuler. Det kunne man måske godt. Der er måske ikke nogen, der vil bide mærke i det. Ny varevogn skal være min onkel. Det er Søborg. Det går heller ikke. Oh, han er seriøst den sygeste stressfaktor. Bang, bang. Jeg er her i dag. Jeg er cirka 5-7. Ja, vi er lige ved at være i bunden af tiden. Boys? Har I travlt? Hvad hedder du? Victor. Hvad hedder det, Victor? Kan du ikke lige hjælpe mig med en opgave? Jeg skal lige have kørt nogle scootere. Skal du lige hjælpe mig? Er I klar, boys? Har I knaller? Knaller kørekort? Til hvad? Knaller? Hvad skal du bruge det til? Ja, jeg skal lige flytte på knaller hurtigt. 5 minutter. 10 minutter. Jeg skal bare lige flytte dem fra det ene sted til det andet sted. Det går hurtigt. Jeg betaler for jeres computer session, og jeg giver en lyttermøg en sodavand bagefter, okay? Jeg kan også godt give kontant, hvis I hellere vil have kontant. Det er fint. Hvad skal I have? 100? 100. Hvad skal I have? 200? Jeg har ikke mere. Jeg kan give 200. 200? 200? Ja. Okay. Skal I lige betale for de der 5 boys der? Hold lige ud. Andiamo! Løb! Kom nu! Hvis I vil have de der 200 kroner, så lige løb lidt. Kom nu. Victor, løb! Jeg ringer til din mor og siger, du er ikke i skole. Op bag. Kom, boys. Hurtigt. Vi ses. Hold fast, okay? Jeg kører lidt hurtigt. Kom nu, mand. Ej. God, hvad var det, du hed? Benjamin. Jonas. Bare kald mig Joe. Du har knaldkort eller kørekort, ikke? Nej. Du har ikke knaldkørekort? Har du prøvet at køre ind før? Nej. Okay, det er ikke så svært. Der er en speeder, sådan der. Vut, og styrer den sådan her. Det er ligesom at køre på cykel. Så i stedet for pedaler. Okay. Hvor gammel er du? Jeg er 14. 14? Okay. Ja, det skal nok gå. Yes. Det skal du ikke tænke over. Er du klar? Hvad skal jeg være klar til? Jeg har løsningen. Er hvad er løsningen, bro? Har du fået den til at virke, eller hvad? Værsgo, boys. To, tre, fire og... nummer 5. Walla, du er psykisk syg, dig, mand. Hvad mener du? Kom nu, det er en løsning. Jeg kunne ikke skaffe nogen trailer, jeg kunne ikke gøre noget. Jeg tænkte bare hurtigt. 5 drenge, 5 scooter. De kører dem bare. Hvad skal jeg bruge dig til, så? Det er mig, der henter drengene. Tror du ikke, jeg kan hente 5 drenge, eller hvad? Men du gjorde det jo ikke. Jeg sagde, nu tager jeg. Jeg tog den. Lad os køre. Er det ikke okay, eller? Så tog jeg ansvar. Prøv lige at komme herover, dog. Er du dum, eller hvad? Hvorfor? Hvad er det, du tænkte om? På som om politiet tjekker det der. Fint. Det ligner bare 5 drenge, der har en skole. Jeg skal nok tage ansvar. Det mener jeg. Jeg skal nok tage den. Du er fucking syg hoved. Shabab. Kør bare igennem den her sti hernede for enden. Kommer hele vejen igennem det der lort derovre. Så kører jeg bare efter bilen. Jalla, Shabab. Jalla. Kom nu. Hvad skal jeg fortælle dig om? Du henter en varvogn, der ikke engang kan være en varvogn. Giver det mening? Ja. Hvorfor lyver du? Hvorfor jeg lyver, ikke? Hvorfor skulle jeg lyve? Jeg ved det ikke. Jeg har bare en fornemmelse for, hvad du gør. Det er ikke engang min knaller, eller de der. Er det gået, okay? Kom, tag lige en knap, ja. Kom nu, bro.
Hvad er der sket? Kokain. Hvor er du kørt galt hen? Shit, du bløder hæftigt jo. Så den her? Ja. Er du okay? Ja, kan du røre din arm, eller? Ja, exakt. Det er ingenting, det der. Er du sikker? Ja. Skal ikke køre dig på hospitalet? Nej. Er du sikker på? 100. Hvad for den kørte du på? Jeg kørte på den. Den sorte. Hvad er det her? Hvad er det her? Er det fint? Det er ikke. Det tror jeg er gammelt. Ligesom din lift, den var også fin, ikke? Jeg tror, det der det er gammelt. Ja. Det er ikke mig, der er væltet. Jeg er jo ikke væltet på knald. Hvad skal jeg gøre? Kom, kom. Gå ind med den. Kom. Har du ikke knalderkørekort, eller hvad? Nej. Jeg spurgte dig... Han har ikke sagt, at han har. Hvad snakker du om? Kig på ham. Han har fucking fedt og bærekort. Er det der knaldkørekort, eller er det der knaldkørekort? Er det man har to stykker, bro. Er det vigtigste ikke, at den knaller bare okay, altså? Knaller den er okay? Stakkels dreng, han er jo helt færdig. Du tænker på knaller den. Du er fucked up, Joe. Joe, tak for i dag. Jeg tager den herfra. Skal jeg ikke lige have lidt... Joe's penge. Joe's penge. Joe's penge. Joe's penge. Oj, lalæ, Joe's penge. Tigge. Vi ses, Ali. Vi ses, Joe. Pas på dig selv. Hvad sker med din liv? Ja. Lidt stolt af jer, fordi jeg formodede, jeg gjorde det, jeg gerne ville. Men jeg fandt også ud af, at manden er jo psykopat, ikke? Nej, han er en tikkende bombe. Det var lidt en lort dag. Men det var dejligt at få trænet lidt, faktisk. Det gav mig sådan lidt. Jeg tror måske, jeg skal hjem og træne lidt. Jeg tror, jeg har et par gamle vægte. Det er faktisk også rigtig godt, når man skal have en baby. Sådan der. De kan løfte lidt og blive lidt buff og sådan noget. Barnet kommer ud. Jeg er stolt af sin far, sådan der. Okay. Far, du var rimelig stærk gamle dage, sådan. Ja. Jeg var rimelig stærk. Du styrer rimelig meget lortet. Jeg lægger lige nøglen. Salam. Salam. Vi ses i morgen. Godt aftes. Buongiorno, senor. Hallo! Ej! Nå, en lift til min baby. Hvad fuck er det her? Hvad fuck er det? Det er vel også til en baby? Kør nu, mand! Nogle gange så ligesom, at København ikke følger mit tempo. Jeg vil gerne have en by kun med rundkørsler, ikke nogen lyskryds. En langsom by. Så ret sikker på, at jeg har set i station 2, at kat, det er ulovligt, og man kan komme ind og sidde. Det har man altså ikke tid til. Fucking løber soldater rundt og laver en eller anden øvelse over det hele. Har du set, hvor mange der er? Så vi stod og handler med kat lige ved siden af alle de fucking panser, mand.